Det her, det er rådhuset i Ikast-Brande Kommune. Eller det vil sige, det er et rådhus. For vi har faktisk 3 af dem, og det har vi haft lige siden kommunalreformen. For ligesom at sparke den her valgkamp i gang, så er der nogle partier, der nu er begyndt at tale om, at vi måske burde se at få bygget et samlende rådhus i kommunen. Det kan der være rigtig mange gode grunde til at gøre. På sigt, så vil det nok faktisk komme til at betyde en effektiviseringsgevinst. Det kunne måske også være med til at samle kommunen lidt bedre, end det i dag er tilfældet. Der er bare et problem. Det kommer til at koste i omegnen af 150 millioner kroner. De penge har vi ikke. Vi kommer ikke til at have dem næste år, og vi kommer i det hele taget slet ikke til at have dem i den kommende byrådsperiode. For at sætte det lidt i perspektiv, så vil det faktisk svare til, at man brugte hele kommunens anlægsbudget i 2 år kun på det ene byggeri. Det kommer ikke til at ske. Det er ren og skær valgkampsretorik. Den 19. november, der skal du bestemme, om kommunens anlægskroner de skal bruges på et stort administrativt projekt, eller om du kender nogle skoler, nogle daginstitutioner, nogle ældrecentre rundt omkring i kommunen, som godt kunne bruge de penge på at blive renoveret. Hvis du mener det sidste, så håber jeg, at du vil overveje at sætte din stemme ved SF.